Vi vil sige, at det igen, du har en projektleder. Og den projektleder, både for virksomhedens skyld og for egen skyld, vil gerne løfte sit kompetenceniveau på noget, der er meget afgrænset og specifikt stakeholder management. Nu kan vi tage mange tilgange til det. En tilgang kunne være at sende personen på et kursus. En tilgang kunne være at give personen en team med en ekspert. Og alt det der, det vil bare betyde, at projektlederen har noget, personen naturligt gør i bestemte situationer. Og vi vurderer, at det er ikke lige så godt, som det kunne være. Det fører ikke lige så mange eller de resultater med sig, som det kunne gøre. Hvorfor så ikke bare kigge på den adfærd? Og så gå ind og så sige, okay, nu skal vi have det så praksisnært som muligt. Og så skal vi have det implementeret i din måde at agere på. Og hvis du bliver sendt på kursus og kommer tilbage igen, jamen så drukner det de 10.000 ting, du skal. Hvis du ikke kan huske det, når du kommer tilbage. Hvis du ikke får anvendt det, når du kommer tilbage. Lige så meget også, hvis der ikke er nogen, der spørger ind til det. Det vil sige, hvis det ikke er vigtigt for nogen, når du kommer tilbage. Jamen så falder du bare tilbage igen ind i de rytmer, som du havde før. Ikke? Altså adfærdsforandringer, som er læring. Ikke? Altså læring er, at du har en adfærd i morgen, som du ikke havde i dag. Men adfærdsforandringer, det ved vi jo, det er komplekst. Og det er noget, som kræver motivation, og det kræver gentagelse, det kræver opmærksomhed fra omverdenen. Nu synes jeg, at problembaseret læring, det var noget, som man i en organisation gerne ville implementere. Så nu tænker man, okay, vi skal skrue ned for kursusbudgettet, og skrue op for muligheden for at løse praksisnære problemstillinger, som gør, at man hele tiden rykker sig til næste niveau. Ikke? Man lærer hele tiden en lille bitte smule af det, man skal i morgen, når man har brug for det, og ikke fravristet daglig praksis. Når vi så begynder at gå ned på mikroniveau, i stedet for årlige medarbejderudviklingssamtaler, så skal det føre ud i store personlige udviklingsplaner, som derfor bliver nødt til at føre ud i store radikale forandringer, som er kursuser og hvordan kan vi certificere. Hvis det så er, at man hele tiden må arbejde på et mikroproblem, og det skal bare være drevet din egen faglige nysgerrighed. Den eneste krav er, at det skal være drevet din egen faglige nysgerrighed. Men du skal i en løbende dialog med din leder og måske med dit team, der skal det være synligt, hvad det er for en mikroproblemstilling, du arbejder med. Og den skal så kunne opsamles. Så får vi netop medarbejderdrevet udvikling. Det der, det er jo ikke raketvidenskab, det jeg lige sagde, så det burde være ret nemt at opsamle i et stykke software. Ikke? Så vil der kunne sidde HR, der vil kunne sidde ansættende chef, og der vil også kunne sidde en topledelse. Og hele tiden kigge ned i den enkelte medarbejders faglige nysgerrighed og se, hvad det er for nogle mikroproblemer, de løser. Det vil sige, de er faktisk i gang med at bygge deres egen karrierevej. Hvad er det, de hele tiden går i retning af? De her store kompetencemapping-processer, man skal igennem, bliver lige pludselig lagt ud til organisationen. Man får det her store spiderweb af, hvad kan folk i dag, for hvor sidder de, men også hvor er de på vej hen, fordi det er drevet af dem selv. Så har vi noget, der er relativt nemt implementerbart. Og jeg tænker, det er også det er en god mulighed for at følge op, fordi hvis man så sidder, og man kan se, at Leif, der sidder senior developer, han har faktisk begyndt at grebe nogle mikroproblemstillinger an, der handler om kommunikation og ledelse. Hvad viser det som Leif? Hvordan kan vi gå ind i den dialog med Leif? Hvor er det hans kollega? Det er meget mere over i, okay, microservices, ikke? Og Docker, Kubernetes, så det er meget mere teknologisk. Så lige så vi begynder at kunne se, hvad er det for en vej folk, de sådan lige nu her, de står og de afdækker og de afsøger. Lige så meget kan vi netop på tværs, så ved vi, at hvis der er en, der går i gang herover med noget Docker, Kubernetes, så kan vi jo lynhurtigt i vores database sige, det arbejdede Filippa faktisk med af mikroproblemstilling over i det her team, på den her matrikel, i den her afdeling, for 3 måneder siden, og så kan vi connecte dem.